Det er fantastisk. Med sådan nogle nye rammer her, der er ikke teltstue for, der er vinduer. Og det er et fantastisk sted, vi er. Men ved hvad det bedste er? Det er ikke stedet, men det er alle ansigterne. Det er alle dem, som jeg genkender, fordi jeg har set jer før. Jeg har mødt jer, eller I, på en eller anden måde, så har vi relation til hinanden. Det er det, der er det bedste. Det er det, der er noget særligt ved at komme her. Og det ærger mig lidt, men jeg kunne ikke nå at gå på pension, inden der skulle være pensionistlejr. Det, det, blev først til 1. august, at jeg kom på øh, pensionslisten. Og øh, derfor så må jeg vente til næste pensionistcamping med at være med som øh, fuldgyldig deltager til den tid. Her der er lige lidt, der skal gøres færdig først, inden at det kan blive den tid. Det er altid lidt spændende at få lov at blive budt ind til at give noget videre. Når man. Øh, øh, den er en lille smule i vejen. Så. Tak skal du have, Kaj. Øh, når man øh, sådan øh, får lov til at sige noget. Det gik op for mig i forleden dag. Der var jeg inviteret. Øh, til en samtale med en af de lokale aviser. Og de spørger godt nok om mange ting, sådan nogle folk. Det er helt vildt, hvad de vil vide. Og der er egentlig ret meget at fortælle. Men noget af det, der gik op for mig, det er, hvor er det betroet at få lov til at stille sig her, hvor jeg står lige nu? Hvor er det en betroet opgave? Hvor er det en særlig opgave? Og I kan jo så tænke, at det er jo en opgave, I har betroet mig, eller der er nogen, der har gjort det i et udvalg. Men først af alt, så er det en opgave, jeg har fået betroet af min herre og mester. Det er faktisk der, den er kommet fra. Hvis ikke han havde haft fingre med i spillet, og hvis ikke han havde taget ved med mig, meget direkte der for rigtig mange år siden, snart 40 år siden, så var jeg ikke kommet til at stå her i dag. Der var rigtig meget, der lige skulle vendes rigtigt, for at jeg skulle i gang med at læse teologi og blive præst. Så øh, der er nogle ting, der godt kan gøre en lille, når man sådan får lov at bære noget frem. Lille, fordi det jo egentlig ikke er mig, men fordi det er den samme Gud, vi er samlet om, som har et budskab og har ord til os, som vi skal have med os hjem også i aften. Skal vi bede for aftenen? Himmelske Far, tak for det forunderlige, at du ikke er en tavs Gud. Tak for det forunderlige, at du taler til os med ord, som vi kan gribe, med ord, som er fyldt med ånd, så de kan skabe tro og glæde og frimodighed, så de kan vende os, så vi ser din frelse i Jesus Kristus. Tak for, at vi må lægge aftenen i dine hænder og bede dig om at røre ved hver af os. Røre ved vores hjerter. Gør os stille. Åbne. Lad din ånd virke. Lad ordene fra dig blive nye og tale og blive til de levende ord som vi også godt kender fra før men som vi igen og igen har brug for at høre for at de må blive os til frelse amen det er næsten lige så længe siden for mig som for de fleste af jer at jeg var ung jeg startede mit øh, liv her i den kommune vi er i i Børkop kommune. Og det var et hjørne som dengang hed Smistrup og øh, langt ude på landet og kom i skole og der skete en masse ting. Men øh, på et tidspunkt så blev jeg trukket af sted sammen med nogle øh, gode kammerater. Jeg har lige mødt en af dem nu her. Han er også blevet pensionist. Det er underligt. Det kan jeg ikke forstå, han var så ung dengang. Men øh, han øh, og jeg, vi landede på Bibelskolen i Børkop, og det gav os en masse. Og øh, så, øh, ja, jeg var på vej øh, af sted dengang øh, til de første 10 år af min erhvervstilværelse, nemlig at være EDB-konsulent og bo i Hillerød. Og i Hillerød, det var en dejlig by at komme til, det var langt væk fra en jøde på nogle punkter, men de talte næsten dansk. Og de var mindst lige så rare, når man først lige kom ind bag ved facaden. Jeg har mødt nogle af de mest fantastiske ældre mennesker, som jeg kom til at kende. Nu er de døde og borte, men de har sat sig i spor i mig, som jeg aldrig har glemt. Og når jeg nævner dem og tør nævne dem i dag, så er det egentlig også en opmundring både til mig selv, men også til hver eneste af jer, at sætte spor og ture, være åben og fagnende i forhold til de unge mennesker, som vi får på vores vej. Der var en god mulighed for at komme i kirke, og der var en dejlig mulighed for at komme i et missionshus. Det var lidt gammelt, det gode missionshus. Det trængte til istandsættelse, og sådan var det. Og så var missionshuset kendetegnet ved, at de fleste af dem, der bar missionshuset, de var, ja, de var nok ærligt og redeligt, var de nok 65 plus alle sammen. Nogle af dem også 80. Og i blandt dem, der var der nogle helt særlige mennesker. Prøv at forestille jer en ældre herre på 75 år, der har været vant til i sit liv at have en ledende stilling og være noget et eller andet selvstændigt. Og han havde tid til hver uge, når der var møde i missionshuset, lige at komme hen forbi de unge, som vi, vi var ikke så mange. Vi har været en 15-20 stykker. Men han kom lige forbi, og så skulle han lige høre, hvordan går det? Hvordan er det gået med, og han havde spurgt, og snakket, og så havde vi jo hver især fortalt lidt fra vores liv, og han huskede det. Og så spurgte han til, hvordan går det nu. Det var specielt. Men det er ikke ham, I skal høre om i aften. Det er en gammel dame. En gammel syg dame. Hun har nok også været 75 plus. Jeg har faktisk kun set hende med sådan en 2-23-åriges øjne, så jeg har ikke en præcis alder på hende. Men 75, det tror jeg, hun var. Hun var et hjertevarmt menneske. Hun kom i kirken, hun kom i missionshuset, men hun var svækket af sygdommen. Hun havde kræft. På det tidspunkt havde jeg ikke tidligere mødt nogen med kræft, så det var ikke den store indsigt, jeg havde i, hvad det ville sige og hvad det fører med sig. For hende betød det svækkelse og kræfter, der forsvandt. Hun boede i et hyggeligt gammelt hus. Ikke noget særligt, det var ret så beskedent, men hun var så hjertelig. Og det allermest underlige det var, uanset hvor syg hun var, så var hun så taknemmelig. Der var sådan en glæde og taknemmelighed over hende. På en gang ærlig med, hvor ondt det var at skulle være i den her sygdom, som tog kræfterne og tog livet fra hende. Men samtidig en forunderlig dyb glæde. En taknemmelig glæde. Hun glædede sig over os unge, som var dukket op. Hun glædede sig over sin gamle have. Hun glædede sig over sine gamle æbletræer. Hun magtede ikke at plukke æbler. Men så kunne man jo byde de der unge mennesker at komme og komme og tage en pose med og fylde den med æbler. Og ærligt, vi er nogen, der har hentet posevis af gode æbler hos hende. Og det glædede hun sig bare over. Hun takkede og glædede sig over alt det, der var muligt. Og så takkede og glædede hun sig over, at hun var i Guds hænder, i Guds frelsende hænder, i de trygge hænder hos Gud, midt i sin sygdom. Hun havde nogle øjne, der så noget, jeg ikke havde set før. Hun havde nogle øjne, der så noget, de færreste ser. Hun havde nogle øjne, der så. Hun havde en tro, der så. Hun havde en tak, der var et lys for os andre. Hvad var det, der var med denne gamle dame? Glæde glæde er sådan et dejligt ord. Vi bruger det gerne for glæde er noget vi gerne vil. Vi vil gerne glæde os, vi vil gerne glædes. Vi vil gerne have glæden som fylder vores hjerte. Og vi tænker at glæde, det er noget med lykke. Det er noget med at være lykkelig. Der er noget der hedder forventningsglæde. Nogle gange den største siger vi og andre gange, når vi får lov at møde vores børnebørn, eller hvem vi har tæt på i den rigtige alder, så ved vi også, hvad forventningsglæde er, når fødselsdag og jul er på vej. Så er der genkendelsesglæde. Det var det, jeg forsøgte at lægge nogle tråde til i min indledning. Den der glæde ved at se igen. Åh, er du har også... At kan du huske og en hel masse mere, der kommer op i en, når man genkender og glæder sig. Så er der nogen, der er glædes spredere, som spreder glæde, og vi mærker det. Der er også nogen, der gør det modsatte en gang imellem. Men der er noget særligt ved nogen, der spreder glæde. Hvad er det, der spreder glæde? For de fleste af os er det noget med familie. Det er noget med venner. Det er måske noget med natur. Det er måske noget med oplevelser. Det er måske at få lov at sidde her sådan en aften. Vi søger glæden. Og vores tanke er, at når livet bliver mørkt, så bliver glæden væk. Men det var underligt med den gamle dame i Hillerød. Der var glæden ikke væk. Glæden blev ved med at være der. Selvom kræfterne forsvandt. Selvom hun blev svag. Selvom der var smerter forbundet med hendes sygdom. Så var der stadigvæk en glæde. Hvor kom den fra? Når vi skal have det her Sat rigtigt på plads, så er det ikke nok at få nogle gode råd, så har vi simpelthen brug for at hente nogle ord frem fra vores Bibel, for at få vores tanker bundet op i en større sammenhæng. For glæde er mere end det, jeg føler. Glæde er mere end det, jeg fornemmer. Det er meget mere. Jeg vil gerne læse nogle stærke ord fra Filipperbrevet kapitel 4, vers 4-7. Kai har lovet, at de, de dukker lige op her. Og der står, hvor Paulus skriver det, Glæd jer altid i Herren. Jeg siger af dig, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår alt forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Jeg ved ikke, hvordan I har det med de ord. Jeg vil godt være ærlig og sige, jeg har ikke altid haft det lige godt med dem. Især ikke, det der med glæd jeg altid. Jeg synes faktisk at det var lidt at gøre vold på mig selv og altid skulle glæde mig. For ærligt og redeligt kunne jeg det. Glæd jeg altid. Jeg synes de har været så provokerende at der har været tider i mit liv hvor de var en byrde. For jeg var jo ikke glad. Og glæde, det kommer ikke bare fordi jeg hører glæd dig. Tag dig sammen. Gør det nu. For der er tider, hvor livet er så fyldt af tab og svære ting, at jeg ikke bare kan tage smilet på, men hvor det er tårerne, der ligger først. Enten dem I andre ser, eller dem, der bliver grædt derhjemme når ingen ser med. Der har været tider, hvor jeg slet ikke synes, at de her ord kunne sige mig noget. Glæd jer altid. Men jeg er blevet klar over, at lige præcis de ord er en af nøglerne til at forstå lidt af den gamle dame, som jeg stadig husker så godt. Der er noget, hun har levet sig ind i, som hænger sammen med det, de her ord siger. Og hun har fået nogle øjne, som har åbnet for en tak og en glæde midt i det, der er svært. Glæd jer ja. altid. Det er noget underligt noget. Vi har en særlig evne til at læse noget og slet ikke høre resten. Jeg ved ikke om I oplever det sådan, men det sker i hvert fald jævnligt for mig at jeg hører de første fire ord der bliver sagt og så hører jeg ikke resten. Fordi så tror jeg, at jeg ved hvad der bliver sagt. Glæd jeg altid. Men det vigtigste, det står faktisk i de næste ord. Det er jo ikke glad jeg altid, der er de vigtigste. Det vigtigste det er i Herren. I Herren er det helt afgørende ord, som Paulus tager med. Det er det, der er nøglen til at gøre det her til et glædeligt budskab, til et evangelium. I Herren. Hvis vi havde bladet tilbage til Rom og brevet, kapitel 8, det første vers, så vil vi læse der et af de mest fantastiske ord. Så er der da nu ingen fordømmelse for den, som er i Kristus Jesus. Så er der ingen fordømmelse for den, der er i Kristus Jesus, i Herren. Hjemme i kirkehuset, hvor jeg holder til, der fik vi forleden et nyt køleskab. Og sådan et køleskab skal have en vis størrelse. Ellers er det ikke godt nok til sådan et stort køkken, eller i hvert fald et køkken, hvor der skal laves kaffe til mange. Så det var en af de store modeller på en meter og 95 i højden, og en god bredde og dybde. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer sådan en kasse. Jeg har desværre ikke haft mulighed for at tage den med. Det kunne da godt have været god grund til, fordi så kunne jeg lige have vist jer, at man kunne tage siden væk, og så kunne jeg træde ind i den kasse, og så kunne jeg lukke, og så kunne Gert ikke ses længere. Fordi kassen var foran mig på begge sider, bagved, ovenover og nedenunder. Det er en fantastisk kasse. Jeg kunne godt have tænkt mig at have den med, fordi så kunne jeg have vist jer, hvad det betyder, at så er der nu ingen fordømmelse for den, som er i. Kristus Jesus. At være i Kristus Jesus, det kan billedeligt fortælles med sådan en kæmpe stor papkasse. Jesus er hele vejen rundt om mig på alle sider og nedenunder og ovenover. Så det vil sige når Gud kigger på mig, og det gør han så ser han mig hele tiden gennem væggen eller gennem Kristus. I kan godt se en sønder, når I ser mig. Men Gud ser mig gennem et filter. Han ser mig gennem Jesus, som jeg er i, hele vejen rundt, på alle sider, og som er nedenunder og ovenover. Det sætter en helt anden ramme omkring mit liv. Det er jo ikke min vellykkethed, der skal skaffe mig en plads hos Gud. Det er ikke hvor vellykket du er, der fortæller, hvor tæt du er på Gud. For du er i Kristus Jesus. Og der er der ingen fordømmelse. Det hænger ikke sammen med, om du er vellykket eller mislykket. Det handler ikke om, om du er velpoleret eller du ser frygtelig ud. For du er i Kristus. Det er ikke dit livs vellykkethed, der skal lukke døren op ind til Gud. Nej det er Jesus, der kommer, omslutter dig på alle sider, og er den, der frelser. Det er ikke et spørgsmål om, at du skal kravle op til Gud. Det er ikke et spørgsmål om, at du skal lave en pæn facade. Det er ikke et spørgsmål om, at du skal arbejde alt det dårlige væk. For Kristus kommer og omslutter dig på alle sider. Det er ikke dit livs vellykkethed, der fortæller sandheden om, hvad dit liv er værd, og hvor dit liv skal ende. For i Herren, i Jesus Kristus, det sætter en helt anden verden omkring dig. Det giver dig en uendelig stor værdi ham der har skabt dig. Han er også den, der frelser. Hvis I slår op i de ord, som Henrik startede med, så skal I læse verset lige før, når I kommer til aften, kapitel 12 i Esajas, og så lige tage et vers før, for så står der, at det er Herren, der frelser. Og det er jo det, der også ligger i det her billede, at jeg er i Kristus. Det er ikke mig, der skal hæve mig op. Det er ikke mig der skal tage den pæne facade på. Det er ikke mig der skal gøre det godt nok. Nej. Gud sætter en anden virkelighed om mit liv ved at lade Kristus omslutte mig på alle sider. Det giver mit liv en helt anden virkelighed. Det sætter ikke den verden og det liv jeg lever nu ud af kraft men det giver en åben himmel. Et udsletteligt, guddommeligt lys, der er stærkere end alt mørke i mit liv. I Herren. Det sætter så at sige en guddommelig kraft ind over dit liv og giver en tryghed hos ham, som ved din dåb sagde til dig, mig at givet al magt. Og jeg vil være med dig alle dage. Sådan blev det sagt ved en døbefond i Smestrup Kirke i marts 1960, da jeg blev døbt. Og sådan er det blevet sagt til hver af jer. Jeg er med jer alle dage, og mit eller Jesu navn er nævnt over jer. For at I må få lov til at blive i Kristus for at I i troen må leve i ham, og dermed være i Kristus Jesus. Dermed være i den store kasse, som beskytter på alle sider. Paulus skriver videre, jeg siger, er der glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Herren er nær. Det er det næste vigtige ord for med. Det er ikke mig, der skal kravle op og komme i en stemning eller et sted, hvor jeg kan nå Gud. Men det er Gud, der kommer og er Herren, der er nær. Herren, der er med. Herren, der er der lige omkring mig. Gud kommer til mig, til dig, og er dig nær. Og Herren, det er jo Jesus selv. Det er Ham, der gik vejen til ja, rundt i Israel og op til Jerusalem, korsfæstet, død, opstanden for dig. Herren, det er Jesus selv, der kommer og er nær. Med alt det, han har, med alt det, han er, med al den kærlighed, som fylder ham, hvad betyder det egentlig? Kunne man godt have lov til lige at spørge sig selv, hvad betyder det i dit liv, at Jesus er helt tæt på og følger dig? Jeg bor i dit liv. Han tager dig ikke ud af verden. Han tager dig ikke væk fra det, som kan være svært og krævende. Men han går ind i din verden. Lige der, hvor du er. Lige i din smerte eller din glæde. Og er med dig. Omslutter dig på alle sider. Giver dig en vej til en evig fremtid i et himmelsk hjem. Herren er nær. Du er i Kristus. Tænk også på det på den måde, at du er værnet på alle sider af Jesus selv. Der er ikke noget, der kan falde ned og ramme dig. Og når benene bliver trætte, og det gør de, så er han der nedenunder for at bære. Hvis du falder, og tingene går i stykker, så falder du så at sige ikke ud af kassen, men du falder i kassen. Når benene bliver for trætte, når hænderne bliver for svage, når tankerne ikke er gode og stærke længere, så er du i kassen, og du bliver båret og passet på, og beskyttet og set gennem Jesus Kristus, Herren. Er nær. Vær ikke bekymret, skriver Paulus videre. Bekymringer, dem kender vi alt for godt. De er en del af vores liv. Bekymringer hænger sammen med mange ting. De hænger sammen med vores helbred. De hænger sammen med alle de materielle ting, som vi har så mange af. Og så bekymrer vi os for aktiekurser og for krig og for alle mulige ting. Bekymringer er der mange af. Men igen, så siger Paulus, dit liv skal være i Herren, og så skal alt det andet gives dig i tilgift. Du tænker måske, at modsætningen til at være bekymret, det er at være ubekymret. Det er ikke helt rigtigt. Modsætningen til bekymring, det er tryghed. Tryghed. Nu har jeg lige afleveret Margit, hun passer en lille etårig, som kender hende. Og se ham, han er ikke bekymret for at skulle være alene med mormor. Han er tryg. Nu er det ikke sikkert, at han tænker så meget over det, men han tænker over, om mor er der, eller om mor ikke er der, om far er der, om far ikke er der. Det er han helt klar over. Men han er tryg, for mormor er der. Tryghed, det er det modsatte af bekymring. Sygdommen, og svære tider kan give utryghed. Det kan jeg ikke tage mig sammen og fjerne. Men det, jeg trænger til, også i de tider, det er at lytte til det tryghedsskabende evangelium, at du står ikke alene. Herren er nær. Herren er med. Herren går med dig. Herren lader dig ikke alene. Herren er den, der bærer han er den, der leder. Han er den, der øh, frelser. Bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Bøn og tak og tro rimer på hinanden. De er så at sige trillinger, der hører sammen, som ikke kan undvære hinanden. Bøn, tak og tro, de hænger sammen. For troens øjne er også taknemmelige øjne. Med troens øjne bliver jeg ikke fri for tårer og svære dage og svære tab men med troens øjne, der ved jeg, at jeg er ikke alene. Der ved jeg, at jeg er på vej, og at livet ikke er gået i stykker eller holdt op, men at en dag skal jeg være hjemme, hjemme hos Gud selv. Også i de svære dage kan troen hjælpe mig til at få takkens øjne. Sådan som den gamle dame i Hillerød var et lysende eksempel for mig på det. Og så runder Paulus af med at sige, og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Guds fred. Guds fred. Altså fred får en ny betydning, når man pludselig bliver samtidig med krig, der er nærværende. Jeg er godt klar over, at min forældregeneration, de havde et anderledes forhold til ordet fred, end jeg nogensinde ellers har haft. For de har levet med tysk besættelse, med krig og usikkerhed og sorte, mørke år, hvor al usikkerheden spredte sig, fordi en de diktator havde bestemt, at nu skulle Danmark besættes, og, en ret, og hele den øvrige verden skulle overvindes. Guds fred. Vi må godt tykke på det. Guds fred overgår alt forstand. Guds fred kan være der i en kælder, i en forfærdelig krigsramt zone midt i Ukraine ikke som det vi forstår ved fred men Guds fred midt i ufred midt i glæde og aktiviteter midt i jag og problemer så er Guds fred en fred der overgår al forstand en fred som han skænker en fred som han lyser over søndag efter søndag en fred som vil bevare vores hjerter og tanker i Kristus Jesus, i troen på Ham. Og så runder Han af med i Kristus Jesus, i Herren, for det er det vigtigste at få med fra de her ord. Amen. Lad os bede. Herre Jesus, vi takker dig, fordi vi må være i dine hænder. At du omslutter os på alle sider. Ja, at vi må være i dig. At du er kommet til os. Du er kommet os nær. Vi skal ikke selv vandre op til dig. Du kom den dag, da vi blev døbt. Det var dig, der døbte os. Det var dig, der sagde til os, du skal være barn hos mig. Det var dig, der omsluttede os fra den dag, og gør det stadig, så sandt vi i troen bliver i dig. Vi beder dig om, at du må bevare os hos dig, at du må lede os på din vej, og give os den fred, som overgår alt forstand, der kan bevare vores hjerte og tanker i Kristus Jesus, i Herren. Du kender os og ved, at bekymringer og sorg og så meget andet kan fylde vores ind. Men giv os af den glæde, som kun du kan give. Giv os af den taknemmelighed, som kun du kan give. Giv os af den troens glæde og tak, som kun du kan give. Så det må være vores vidnesbyrd. Så det må være det, som præger vores møde med andre. At vi har virkelig noget at glæde os over i troen på dig. Amen.